Michael Falk på Kulturskolen i Tønder. Egentlig var han kommet som formand for bestyrelsen af Peter Schmidts mindelegat. Et par år på rette sted fik dog Michael Falk til at lukke op for skattekisten og sætte sig til klaveret. Og som den hudløs ærlige mand han er, så indtog han det store lokale på Kulturskolen på et splitsekund. Ikke svært at forstå, at han er så populær og vældig. Kig du bare ind i Tønder igen, kære Michael. Vi har altid et musikinstrument stående til dig. Optagelse, lyd, klip, indtaling, grafik, tekst, idé samt upload. Erik Petersen. Nu bliver jeg spurgt, om jeg kan spille klaver, og så siger jeg nej, jeg vil ikke optræde med det. Men så kommer jeg til at tænke på, at første gang vi uddelte den her pris, Peter Schmidts legat, der gav vi den jo til øvefaciliteter hernede i gården. Pulsen, ikke? Ja, som stod for det, men som jo er den gamle, i mine øjne er det jo den gamle øvelseskole, hvor jeg kom der i 7. klasse, kom flyttet til byen. Og der gik jeg og lige kiggede på stedet dernede, hvor det skulle indrejse alle de her øvelokaler, med den gamle pedel. Og så så jeg hen i hjørnet, der lå der alt muligt gammelt lort. Højtalere og kabler og ragelse fra en svunden tid. Og det gik jeg lige hen og kiggede lidt på, og så kunne jeg se, at mange ting kunne jeg huske, for fanden, der var, da jeg boede her. Højtalere, jeg havde med til at bygge store, grimme, spåndplade kabinetter og sådan noget. Og så stod der et såkaldt Wurlitzer-klaver. Altså noget, som man brugte meget i 60'erne rundt omkring i verden, som sådan på musikskoler og sådan noget. Det blev senere frygteligt umoderne, og overalt i verden, man bare smidt det gamle lort ud. Og der lå så et eksemplar der fra Tønder i gamle dage. Og jeg sagde, hvad har du... I mellemtiden skal jeg så lige indskyde, at det er blevet et hot instrument i hele den alternative musikscene, og altså alle dyrker Wurlitzer klaver nu. Og jeg spurgte så pedellen om hvad der skulle ske med det der. Ja, det skulle bare på genbrugspladsen. Skal jeg køre det til genbrugspladsen for dig, spurgte så. Ja, endelig. Og vi slæbte det gamle ud, og jeg kørte hjem med det. Fuldkommen jublende kørte jeg ud af Tønder. Fordi det er klenodet simpelthen, som jeg så har fået sat i stand. Og har fået skrevet en hel del af min nye nummer på det. Takket være, altså, Peter Schmidts legat, sådan set, ikke? Så jo, jeg kan også spille to akkorder, og jeg øver mig jo så lidt. Look.